Bro, han er gravid, bro. Bro, hvad er min avatar, bro? Hvorfor får jeg så mange achievements? Hvorfor de fjerner min avatar? Play. Der er voice chat i det her. Der var jo det her, så. Jeg kommer ind og piller ved jer. Så. Hvad fuck? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg blev lidt smidt afsted. Det er noget skidt. I skal skrive en kode. Only numbers! Jeg kan høre dig. Der var en lang mand, der kigger på mig. Ja. What the fuck? Isak! Der er en, der banker på. Hallo? Øj, så. Jeg sover. Så jeg går lige ned og sover til sig. Lad mig komme ud. Så, jeg vil gerne nemme nu. Hvorfor har du valgt hardcore, bro? Hint. Jeg får fedt. Bro, hvorfor lyser ting? Vi skal finde en... Nej, den her. Der lyser op, den her. Nej, det gør den ikke. Den tør den ikke lyse op. Det er en væg, jeg skal ødelægge. Den siger... Du har lige penge op. Det var et ding. Flæk den her. Jo, vi går den her vej. Var det en saks selv? Nej, jeg flækker den. Bare hop over. Der er en væg, jeg skal ødelægge. Lige her! Så ødelæg. Mos. Ja, så jeg døde der. Bro, min øre! Jeg ødelagde en væg, og så blev jeg taget i ansigtet. Hvordan lyder det her? I'm opening a scuff. Jeg står bollet der. Det vil jeg godt mærke. Så, kom. Hvad er det? Hvad er det? Det er den lammer. Du glemmer det. Så saks. Hvad er den der saks der? Giv mig min saks. Jeg har saks nu. Så. Du er en saks. Det er væk. Pilling. Og ned. Nu kommer sikkert igen den der mod, der piller ved os. Det er ikke hardcore der. Hvorfor? Jeg kan ikke se et skid. Nå, sådan noget. Jeg vender mig om, så bliver jeg bollet. Jeg har brug for batteri. Jeg kan høre Der er et menneske. Så der løb en sort mand. Jeg håber jeg fandme ikke, der gjorde. Der løb en Mener sort du mand. det, din Nej, lille det gør du ballade ikke. med Du mener det faktisk ikke. Det var den der. Nej. Den er der. Nej. Hvem kigger han på? Hvorfor kiggede vi væk? Jeg skal væk. Lad mig komme hjem. Jeg vil hjem. Den sidder og spiller med Kevin. Hvad skal vi? Ja, jeg tror, han er død. Jeg tror, han er død. Må vi lukke den her dør, og så? Jeg går den her vej i hvert fald. Ja, jeg går væk. Jeg hørte noget banket. Kan vi ikke få den til at jagte Jeg os? går ind i et skab. Jamen, præcis. Jeg går ind i et skab. Jeg kan ikke gå ind. Fuck. Jeg har højlyd. Jeg har højlyd. Jeg er lige ved græde. Bro. Jeg sveder nu. Mine håndflader, de sveder fucking meget. Min pande, bro. Og mine håndflader. Jeg overvejer at dø, bro. Jeg gider det. Jeg gider ikke mere nu. Skal vi gå over og dø, bro? Han står stadig på mig. Skal vi gå over til dem? Skal vi gå over til den? Så. Jeg går rundt om den. Jeg ved ikke. Øj, vi skal kigge på den. Nej, hvad er det der? Hvor er den af? Jeg ved det ikke, jeg er lige her. Så. Ja, jeg kigger, så kan du bare pille. Herover. Jeg kigger. Hvor er jeg herovre? Du går den rigtige vej, ja. Så skal du ind ad døren, bro. Jeg kan ikke se døren. Vi bare luk døren. Stress. Jeg vil hjem. Han står stadig derovre. Nå, skal vi gå ud igen? Okay. Jeg skal se, at Leo. Så vi dør ikke. Jeg kigger på ham. Pille ved et eller andet, så kigger jeg på hans dejlige former. Prøv lige gå, der er en dør herovre. Kom, gå bagud. Kigger du på ham? Nej. Men hvorfor kan jeg høre dig, Kevin? Hvorfor kan jeg høre dig, Kevin? Det er mig, der sidder og jumpscare her på. Jeg er død, men ikke så snak. Hvorfor kan jeg se stjerner? Du kan se stjerner. 1, 2... Hvad? Er det jer, der gør så det? Hvad er det der? Hvad er det der? Jeg piller ved ham nu. Hej. Er det sådan en Slenderman? Det er ikke os, der fanger mig. Nej! Hvad Jeg er kukket fuldstændig. Hvad? Hej. Men døde jeg ikke engang?
Hvordan kommer jeg videre? Vi ses, din abstinensfejl. Ej, det håber jeg fandme ikke, det der. Oj. Må jeg få? Må jeg gerne... Må jeg godt tage den der for dig? Jeg går bare... Oj! Så fik jeg et lille chok der af mig selv der, med. Jeg vil gerne lige igennem her, tak. Det må du ikke. Nej, det må jeg ikke. Så. Oj! Jeg skider. Den største mod. Du skal ikke bruge flere Roblox, din klamme kløng. Giv it. Hvad har jeg fået? Batteri. Nej, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke. Det går over døren. Dræb mig. Pil ved mig. Kig væk. Pil ved mig! Prøv kig væk. Prøv kig væk. Prøv kig væk. Pil ved mig! Hvor mange Robux har du lige? Nå, fuck, det er også bare dig, din sorte mand. Ej, hvor havde jeg det her absolut sådan... Hvad? Nej. Nej, så. Open! Jeg kan åbne dem! Jeg mangler en kniv. Kevin, du gør det igen. Nej, du gør ikke. Jeg har også bare skidt i bukserne 8 gange nu, tror jeg. Der er også en, der er no lights. Nej! Hvad er det? Bro! Jeg gider ikke det. Jeg kan ikke komme igennem! Ryk dig! Nå, kniven er om på den side. Jamen det er det! Jeg kan ikke gøre noget. Jeg synes ikke, Jeg skal gætte den her kode så måske. Jeg ved det ikke. Så! Jeg kunne komme ud! Det er bare en powerbank! det skulle du batteri, bums. Jeg kan ikke gøre noget, jeg bliver nødt til at leave. Siden det første game her ikke tog så lang tid, så fandt vi sgu den spil. Yes. Der er stadig ét sted. Nå, okay, jeg har søgt alle steder, men der er ét sted. Nej. Og det er en kælder, okay. Alle tre sidder bare og holder fest nede i kælderen. Alle tre møder. Øj. Det er jo ikke bare kælder, det her. Det er jo ikke kælder. Flashlys. Jeg kan se mindre med det her flashlys. Okay, kom så. Hvad fuck Det er det bor værste, jeg har her? set. Hvem tænker, I need an axe? Bro, hvorfor skal vi bruge en økse for at komme ind i en... Jeg fandt en økse. Der er ikke noget herinde. Jeg fandt en økse. Jamen, du skal flække det her, men der er ikke noget derinde. Hvorfor vil vi ikke gerne derind? Så. Jeg vil rigtig gerne have. Det var worth it. Jeg vil meget gerne Jeg stå tror, her. man skulle herind. Jeg vil meget gerne stå her. Det er overhovedet ikke. Det er på ingen måde oplagt, det her faktisk. Det ser straks meget bedre ud, det her. Jeg vil gerne have. Mor. Det er ikke det er ikke oplagt. Hvor er I henne? Så. Er det mor? Hvorfor min mor Er døde? det mor, det der? Hvorfor vores mor døde? Er det her på en kælder, hvor hun så fucking stor, mand? Hvad fuck Altså, er sådan en bor vi i kælderen, eller hvad? Rust, vi kæmper os. Meget, meget godt. Jeg kan sparke til døren. Hvad skal vi? Hvad er der vinduer nede i kælderen? Okay. Fuck er det? Min skærm glitcher. Døren op. Jeg skal bare flække døren op. Jeg blev nu. Hvad er det for en kælder? I kælderen er jo ikke så stor her. Hvad er det for en dyb kælder? Hvorfor er der regn nede i kælderen? Nå, det... Jeg vil bare lige pointere, at det her er en kælder. Så, jeg tager væk nu. Jeg er hjemme nu. Så. Nej, bro. Hvem har sådan en gang her i sin kælder? De har bare en mansion i kælderen. Ej, det var for min ulækker lyd. Det er kloak eller sådan noget, det her. Hvorfor har min kloak i kælderen, bro? Fuck. Hvorfor begynder mit Hvorfor har vi en kælder i hjerte? kloak? Mit hjerte? Jeg kan høre mig selv. Tror, man kan Hvor det lyder saftigt, det her. Nå, jeg vil gerne hjem igen. Hvor det lyder saftigt. Jeg kan høre mit hjerte. Hvad er det? Hvad er det? Øv. Jeg kan ikke komme derhen. Nej. Hun kommer herned. Hvor? Jeg fandt min mor, jeg allerede vundet. Jeg har allerede fundet min mor, og jeg fandt allerede. Jeg fandt bare en nøgle, den en dør, og så lå min mor og græd. Og så gik vi ud af huset. Bro, Og nu jeg er kan chapter ikke 2 komme om, ud. så nu venter jeg på jer her. Jeg er også med, bro. Jeg kan ikke komme ud. Hun camper mig. Hvor skal jeg hovedet hen?
Ja, det skulle nok til også den dør, vi mig og Kevin kom ind til. Jeg fulgte bare efter Kevin. Bro, hun var inde i min røv i sådan 5 minutter. Den ikke lige der? Nej, den ikke. Ja, så. Jeg har fundet min mor nu. Så har jeg mor. Så. Hvordan har jeg reddet min mor, var ved at finde hende? Får du så teste det? Kan vi alle sammen det? Men det ved jeg sgu ikke.